Hej, velkommen til Kingtips. I dag der skal vi se på valg af våddragt til UV-jagt. UV-jagtdragter er lidt anderledes end normale scuba-dragter og snorkeldragter. UV-dragter er altid todelte og har åben sædel. Åben sædel betyder, at der ikke er noget nylon på indersiden, så de er meget, meget ro. Det føles nærmest som viskelæder, derfor skal man bruge noget sævand for at komme i. Ellers ved jagtdragter, noget der er kendetegnet, det er, at der er en ladeplade, så man har lidt mere skridbeskyttelse, og det gør lige så ondt, når du skal lade harpunen. Nogle jagtdragter har noget albuebeskyttelse. Han har noget knæbeskyttelse, når man er nede og hvile på knæene. Jagtdragter sidder som regel rigtig, rigtig tæt omkring ansigtet, så man har bedst mulig varme. Generelt til UV-jagt i Danmark anbefaler vi en 7 mm. En 7 mm er mest en allround-dragt, og det er den langt de fleste bruger. Man kan altid gøre en 7 mm varmere ved at bruge varmt sævand i dragten, og man kan altid gøre den lidt koldere ved at tage hætten af, hvis det skulle blive for varmt. Ellers så kan man bruge en 5 mm til om sommeren. 5 mm det vil mest være en sommerdragt. Hvis man er lidt inde mere på typer af dragter, hvis man skal bruge en dragt til meget, meget kold dykning eller UV-jagt, så vil jeg anbefale, at vi tager nogle af dragterne, som har en væsentlig varmere neopren. Så en ting det er tykkelsen af neopren, men en ting det er også kvaliteten af den tykkelse, og der kan godt variere rigtig, rigtig meget. En anden ting det er selvfølgelig også pasformer. Nogle er lidt bredere, nogle er smalle i størrelsen, så ligesom med mange andre ting, sørg for at vælge en dragt, der passer jer. Heldigvis er jagtdragter meget medgørlige, fordi de er meget, meget fleksible og har et meget, meget stort spænd i standardstørrelse. Der er mulighed for at få målsyning af dragter, hvis man skulle have behov for det, men langt de fleste passer faktisk til standardstørrelse. Når man skal ind ud af sådan en jagtdragt, skal man bruge noget sæbevand. Det har vi en video, hvor man tydeligt kan se, hvordan man kommer ind og ud af den. Så fik vi kigget på dragter til UV-jagt. Hvis I har nogle spørgsmål til dragter eller til UV-jagt, så skriv ned i kommentarfeltet, og ellers så ses vi i vandet.